I er nu kommet til trin 5 i strategi VR-processen, og det her, I skal konkretisere jeres muligheder. I er nu på vej til at arbejde jer ind i fremtiden. Når I er færdige med trin 5, så har I en hel masse vurderingslinjer, som kunne ligne det her, hvor I har vurderet og konkretiseret jeres idéer og jeres muligheder, og de er nu begyndt at blive til opgaver og til delmål for jeres handlingsplan.